Hej alle sammen, velkommen til den her video. I dag har jeg Rasmus med. Og jeg har også min hund med. Abby. Abby. Se. Det var så Abby. Kunne I nok høre? Rasmus. Undskyld. Det var ikke noget. Så lige at se fjernsyn og sådan noget, og der kommer nok en video mere ud lige om lidt. Nice. Nå, okay. Fedt nok. Slut? Allerede? Ja. Vi ses.